The better? The better? De er glade for. Ja, de leger. Leger. Isbjørn og unge og isbjørn og moren. Det er moren, tror jeg. Hvor er faren henne? Han er nok oppe bagved i stedet. Hvad er så en gård? Se, så kommer den. Far er måske også et lille andet. Hvad er det? Hvor er den helt andet? Kommer den op her. Prøv at se, nu kører med den der over til hans mor. Ja, den er over ved sin mor, ikke? Ja. Den er over ved hans mor. Nej, hun gider ikke.